Sker der, Lukas? Det er der. Har du det godt, min ven? Nej. Hvorfor ikke, Joe? Jeg har noget til det. Hvad for noget? Det er godt med hende. Lad mig høre. Jeg ved sgu ikke med... Undskyld, men den kælling der, jeg sgu ikke, hvad sker med hende. Hold da. Jeg ved det ikke, jeg er også ligeglad med hende. Hvad har du lavet? Jeg har stress på hende. Forstår du? Jeg har stress på hende. Hvorfor? Jeg ved det ikke, jeg får bare lyst til at være en utro. Forstår du? Jeg har ikke lyst til det på en måde, men... Har du gjort? Ja. Direkte. Ærligt, jeg har gjort det. Kun én gang? Nej, desværre ikke kun én gang. Jeg har manipuleret lidt med andre personer også. Så. Forstår du det? Jeg ved det er dumt. Jeg ved det, men jeg skulle ligeglad. Jeg skulle bare... Hun er nærmest som en trøste dame for mig. Trøstesex. Men det bedste er, jeg har magt over hende. Jeg har magt over hende, jeg kan bestemme over Smid hende. hende væk. Hvordan smider hende væk? Skal det ikke bare ud med det? Hvorfor ikke? Hvorfor? Hvorfor ikke? Hvordan vil du have det, så var en, der kom ud af dig? Så jeg skulle spille iskold. Ja, Jeg vil være præcis. ked af det. Men jeg vil Så er spille det kun, jeg er iskold. ked af det var. Alligevel. Jeg kan... Hvorfor? Nej. Jeg var hende der ude. Hvad kigger du? Hvad? Hej skat. Nej. Hej, hvornår? Hvad har du dig? Skal vi være sammen i dag? Nej, fandt med mig ikke i dag. Jeg skulle lige være sammen i dag. Jeg skal være sammen med en veninde. Du ved godt, hvem jeg skal være sammen med. Hende der Laura der. Min gode veninde. Jeg har en aftale med hende. Det er rigtig længe siden, jeg har været sammen med hende. Jeg kan det stadig ikke lige. Måske næste måned. Jeg vil være sammen. Okay. Hvad? Og så, hvordan går det med dig, kæreste? Det går ikke så godt, synes jeg ikke helt. Nå, hvorfor ikke? Jeg tror ikke, jeg tilfredsstiller ham nok. Hvordan det? Jeg ved det ikke, altså. Han gider mig ikke. Nå. Ja. Men altså, I skal jo dig og ham, han sagde til mig, at I skulle være sammen i dag. Ja, det skal vi. Vil du så ikke lige spørge ham, hvad det er, der er galt? Jo, det vil jeg. Okay, så skal jeg. Ja. Snakkes. Hej. Okay, vi snakkes lige videre. Nej. Hvad så? Skal du være sammen med dig? Nej, jeg har ikke lyst. Hvorfor fuck ikke det, mand? Fordi jeg har ikke lyst til at have ondt i maven. Hvad har du? Har du din lås? Ja. Fuck af med dig, mand. Nej, Fuck nu af med dig. jeg er sød ved hende. Fuck af med dig, kælling, mand. Hej. Hvad så? Jeg er bare på vej hjem.